Hej alle. I dag vil jeg lære jer om arrays. Ja. Arrays bruges til at lære en masse ting, i én variabel, i stedet for at du laver en masse variabler. Altså hvis du nu skal lave en navneliste, så laver vi en variabel, den kalder vi navne. Så skriver vi array, parentes slut. Godt. Herinde i arrayen, så lærer vi alle de ting, vi vil have. Okay, først så vi skal have nogle navne. Nu vælger jeg nogle helt tilfældige navne. Vi har Ole. Så laver vi et komma, det betyder at der er en ny. Det er et nyt navn, der er en, eller en ny. Noget der skal læres. Henrik, komma, Lars, komma, Frederik. Hvorfor egentlig altid Ole? Så har vi 4 navne. Nu skal vi så have ekkoet dem ud. Så skal vi skrive navn på variablen. Det er så navne. Så skal vi lave de her to, som former en firkant til sammen. Det gør du ved at klikke på de her knapper. Ja. Og så skal vi få en af de her ud. Det gør vi ved at se på hvilken nogen der kommer i rækken her. Arrays starter altid med et 0. Det vil sige det her, det har id'et 0. 0. Det vil så give Ole, så gemmer vi det under array, bla bla bla. Så siger den Ole. Vi kan også give det til 1, det er så Henrik, så 0, 1, 2, 3. Henrik. Ja. Vi kan så gøre det med 2. Så bliver det til Lars. Vi kan også give tingene en ID selv. Gør vi lige ved at gøre sådan her. Så laver vi et er lige med og større end. Er lige med større end. Er lige med større end. Er lige med større end. Godt. Så her, så skal vi give den CD. Godt. Ole skal vi kalde Ole. Henrik skal vi kalde Henrik. Lars skal vi kalde Lars. Frederik skal vi kalde Frederik. Så her, det er så ID stedet. Så skal vi skrive Frederik til at få Frederik ud. Ja, og så Lars til at få Lars ud. Lars. Ja. Vi kan også lave arrays inde i arrays. Det er lidt mere indviklet, men så skal vi bare lave array igen, og så parenteserne, og så giver vi alt muligt, som for eksempel Frederiks, han bor på en vej, der hedder vej 2, hans telefonnummer,
telefon. Og et eller andet ekstra. Måske hans brugernavn på den her side eller et eller andet. Og så gør vi så det her, at nu går vi lige så hen i Frederik. Så laver vi de her, dem her igen. Og så siger vi, hvad vil vi have ud? Vi vil have hans telefonnummer ud. Det bliver så 1. Det vil sige navne Frederik 1. Vi kan også give dem her ID's, men så bliver det lidt det vil så gøre det nemmere, men ja. Og bare lige for at vise jer, at det man kan faktisk okay, som ekstra bla. Wii. Simpelthen. Så får vi den til at okay. Ved ord, så skal du huske at lave enten pingelingerne eller de ingen af dem. Ja, de giver faktisk så ekstra igen. Telefon. Ja. Ja, det var det.